Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere FIFA 13. Noget karriere med Liverpool. Whoop fucking whoop. Lad os se at komme i gang. Vi mangler så lidt kampe tilbage, for vi sådan set er færdige med første sæson, og det bliver awesome. Vi skal møde Everton her, og den simulator vi. Sådan der. Kom så. Vi kan gøre det. Kom så. 2-1. Sådan der. Så vigtigt. 3 point. Er vi oppe i top 5 nu? Er vi oppe i top 5? Det kan vi selvfølgelig ikke se, fordi at der er FA Cup nu. Ej, og det er mod Spurs. Føj for satan. Vi skal til i gang. Okay. Han vil gerne have noget mere. I løn ham der, Jim Allen, Joe Allen, et eller andet Allen. Lad os kigge på det. Hvor har vi Allen her? Jeg synes ikke, jeg kan finde ham nogle steder. Hvorfor? Jeg synes, det har været alle sammen igennem nu. Allen. Der var han jo. Bottom of the table. Han vil gerne have 70.000. Second bottom Southampton with 21 points. Third bottom moving down are Wigan Athletic with 31 points. 65.000. Norwich City with 34 points, but only behind on goal difference. 60.000. Ja, det gør vi altså. Altså 10% der. Offer new contract. Værsgo. Boom. Bum, bum, lad os se. Jeg tror altså, vi simulerer den finale, eller skal vi spille den? Nej, jeg tror, vi spiller den. Let's look ahead to the final of the FA Cup. Liverpool will play Tottenham Hotspur. Det bliver spændende. Det bliver skide godt. Lad os kigge på holdopstillingen. Vi skal nok have nogen ind. Tarap i hvert fald. Prøv at sætte ham ind i stedet for der. Akker ind i stedet for Glenn Johnson. Og det er sådan set det, jeg tror, vi kører med. Lad os se, hvordan det går. Det skal nok blive godt. Okay, så er vi her. FA Cup finalen mod Spurs. Lad os se, om vi ikke kan komme derfra med en sejr. Det kunne være mega nice. This is what the build-up is. Oh, slightly lucky defending perhaps as well. That's neatly done. Good challenge by the defender. Well, he has a goal. Og Downing. No. Piss, hvor vi roder, mand. I think you have to be of a certain age to really understand what Liverpool are. Hvad laver du, Akipif? Oh my god, man. Hvad laver han? Ej, vi er bagud, og det bliver så svært at komme igen nu. Oh my god, man. Hvad laver han? Så er han afsted. Kom så. Kom så, Asaidi. You can do it. Oh, nej. Ja, nej. Pisser lort. Og så laver han sweaty fætter, så er jeg bagud 2-0 i FA Cup-finalen. Fuck, hvor er det ringende, det her. Nej. Så blev det halvleg, og vi er bagud 2-0. Det bliver mega svært at komme tilbage efter i den her kamp. Desværre. Og Remy, Lowry, han træder den, pisser. Nej, vi er bare uheldige. Taber 3-0 sat ud til i FA Cup finalen. Ej, det er bare ikke i orden. Piss os. Hvad sker der også her, altså? Det er jo simpelthen bare så fucking uheldigt. Og Remy. Ej. Og her fløjter dommeren så kampen af. Vi taber FA Cup finalen 3-0.
Ja, og det er sådan set Akide, for han står til 6,5. Et kæmpe drop til at starte med, altså ligesom om, at mine spillere bare mistede modet. Jeg kunne i hvert fald ikke finde ud af at styre dem. Jeg kunne ikke finde ud af at komme forbi deres forsvarsspil. Og sådan er fodbold nu engang, desværre. Ja, det er sørgeligt at se, at vi ikke kunne vinde den. Desværre. Men en anden plads, det er så også godt klaret. I hvert fald i Barclays Premier League, det er jo den verdens bedste league, kan man jo sige. Vi får 1 million. Sådan. Og så vil han ikke have... Joe Allen vil ikke have en kontrakt, så kan han også blive fri der. Og ja, vi mangler jo faktisk ikke ret mange kampe. Og Manchester United, de vinder titlen. Sørgeligt. Og vi simulerer lige de sidste kampe her, og simpelthen rydder op i det hele. Og vi vinder 2-0 over Fulham. Smukt. Lækkert. Men vi er stadigvæk på 6. pladsen. Vi skulle gerne op i top 5. Kom så. Simmats. Let's go. Manchester United 3-1 over Queen's Park Rangers. Sådan der. Tournament prize money 11 millioner. Sådan der. Og vi er stadigvæk på 6. pladsen, desværre med 2 point efter Spurs. Simpelthen. Jeg ved ikke, vi kan måske godt nå det lidt endnu. Lad os se, hvordan det går. Det ser ud til, at vi er færdige med det hele. Nå, nu har vi i hvert fald en masse kontrakter, vi skal have løst. Og ja, det er jo bare at komme i gang her. Vi har Guinnessy, ham tror jeg ikke gider at signe med. Wilson bruger heller ikke. Cody bruger heller ikke. Solskjaer bruger heller ikke. Robinson bruger heller ikke. Sterling bruger jeg nogle gange. In third, Arsenal with 75 points. In fourth, Chelsea with 72 points. In fifth, Tottenham Hotspur with 71 points. In sixth, Liverpool with 69 points. Arger skal vi i hvert fald have. In seventh, Newcastle United with 59 points. In eighth, Queen's Park Rangers with 57 points. Bottom of the table, Reading with 16 points. McKinney bruger ikke, Sparing bruger vi sådan set heller ikke. Passer bruger vi heller ikke sådan. Så jeg tror bare, vi venter lidt og kigger lidt. Youth Squad Monthly. Lad os se på Youth, hvordan det ser ud. 80, 81, 80, 79, 83, 81, 85. Det ser ikke helt skidt ud i vores ungdomsafdeling. Derfor tænker jeg, hvor vi er til revenge. Ej, hvad? Det er bare, de gider bare slet ikke at, at snakke med mig, når jeg først har givet dem en kontrakt. Det er virkelig træls. Nå, der er ikke noget at gøre ved det. Kontraktoffer. Det er Daniel Lager. Sådan. My man, Daniel Lager. Sådan. Super duper. Advance. Ja, det ser jo godt nok ud. Advance. Men det var sådan set første sæson af den her sådan, karriere. Jeg håber på, I har kunne lide videoerne. Det blev til en 11 episoder i alt. Det er jo, det er jo rimelig, rimelig smukt. Og der er jo ikke andet for, end at fortsætte den gode stime, hvis jeg da får lov til at blive i klubben. Det ser det ud til, at gøre. It's currently under review. Nå, okay. Final performance check this season. A meeting will be scheduled to take place in the next couple of days. Will inform you the outcome. Your sincerest board of director. Okay, så de skal lige have et møde om, hvorvidt jeg skal blive ved roret ved Liverpool. Nu trykker vi i hvert fald på end season. Player retirement from national team. Okay, super. Info. Domestic Cup. An excellent show for the team in this season. Domestic Cup. Pass on our congratulations to the players. It was great fun to be involved in. Okay, super. This season, before the season started, the club said the following league targets win the league title. It wasn't the season we were all hoping for, but it was always going to be tough. The board would be meeting in the near future and evaluate your position in the club. Okay. Vi venter lige lidt. Advance. Tony Wilhelm Feyenoord. What? Setting this will take a couple of minutes. Ah, det håber jeg sørme ikke. Hold da op.
Vi trykker lige en gang advance her, og så finder vi ud af, hvordan det vil ledes. Her, League Objective. The board is hopeful of a successful season. We look forward to see how leadership and trending can get the best of class. Det ser ud til, at jeg får lov til at blive rådet i Liverpool. Det er nice, men de vil gerne have, at jeg vinder League title. Og Cup competition is to the medium, but failing your League Objective may be enough to satisfy our criteria. De vil simpelthen gerne have, at vi vinder. Sæsonbudgettet 36,5 million. Sådan, 180 i wage. Smukt. EuroLeague, as a club participating in the EuroLeague, the board will be expanded following win the cup. Super. Domestic Cup, den vil de også gerne have, at vi vinder. Super. Important transfer mark. The channel is now open. Super duper. Youth Monthly Squad. Bliver de bedre, eller hvad? 79, 77. Oh, ja, det var ikke godt, det der Smallwood. Og 80, 81 og 85. Ja, ja, ja. Det ser jo ikke helt galt ud. Så det ser ud til, at vi fortsætter den her serie. Tusind tak, fordi I så med. Og indtil næste gang, folkens. Hej.